Jeg blev syg i starten af december, og blev egentlig ret hurtigt ramt af feber, og derefter muskelsmerter og ledsmerter, og så kom åndenøden. Efterfølgende, da jeg ligesom troede, jeg begyndte at blive rask, der kom det her, som jeg selv vil kategorisere som hjernetåge. Jeg mistede den her realitetssans, jeg mistede hukommelse, mistede koncentrationsevnen, hele min lyst til at lave ting forsvandt ligesom. Jeg blev sådan en indelukket kapsel, der bare gik rundt, og tiden skulle bare gå. Og det var jo sådan ligesom det, der lidt op til hele det her samtale og program, som du ligesom har trukket mig igennem. Og den efterfølgende virkning, der er, hvor man ligesom kan mærke, at man bliver lukket ud af den her kapsel, og det er sådan det lyder fjollet, men en form for genfødsel, at man ser tingene for første gang igen, og det der med, at man har ikke været sig selv, har jeg jo tydeligt kunne mærke, dengang at man ligesom kom igennem det, kom ud på den anden side, og følte sig mere frisk og klar i hovedet. Jeg kan godt mærke, at jeg i pressede perioder, specielt lige herop til, da jeg skulle aflevere projekt, der var jeg presset, og jeg kunne mærke de der samme følelser. Jeg kunne ikke fokusere mine tanker og sådan noget. Men jeg tillod mig, i stedet for at skrive til det, så tillod jeg mig at lege voksen, og begynde selv på nogle af de øvelser, som vi har været igennem. Og så kombineret med noget mindfulness og noget afslapning, det tog toppen. Og ja, altså, nu er det bare mig igen. Det bedste man kan gøre er at holde et åbent sind, fordi det der sidder i hovedet manifesterer sig fysisk, fordi de to ting hænger så unægteligt sammen. Så de fysiske symptomer hænger sammen med hvordan man har det, og hænger sammen med det faktum at man er stresset og presset ud i de her frysesituationer. Så det eneste jeg kan sige, det er at man skal være opmærksom på at tingene hænger sammen. Da jeg begyndte at mærke de her hjernetågesymptomer og sådan noget, og kunne mærke på mig selv, hvad det gjorde ved mig, der startede tanker selvfølgelig omkring, jamen, skal jeg til at have droppet ud af min uddannelse? Er det noget, jeg kan gennemføre? Fordi det var specielt på det faglige plan, at jeg blev hårdt ramt i forhold til manglende teknisk viden og kunden, som ligesom forsvandt. Så de tanker kom egentlig ret hurtigt frem, det der med, om jeg skulle, altså, hvis det her kommer til at stå på i 8 måneder, jamen, så skal jeg på orlov, indtil jeg er over det her, og kan starte op igen på min uddannelse. Så det har jo betydet rigtig meget, at jeg ligesom har kunne sige til mig selv, at det her, det kan jeg godt gennemføre, og det her, det kan jeg godt komme igennem. Nu skal jeg til at starte i praktik her sidst i januar, og det havde jeg jo set rigtig meget frem til, og det skabte jo også lidt en ond spiral. Det der med, at jeg så vidste, så kunne jeg nok ikke starte i den praktik, og det blev man endnu mere stresset, og måske også mere ked af over, og sådan nogle ting. Så det har skabt en meget positiv følelse, at jeg kunne komme hurtigt igennem det, og få nogle værktøjer og nogle redskaber til at holde det i ave, indtil at man ligesom er helt igennem på den anden side. Fordi for mig er det i hvert fald sådan en ongoing process med at skal igennem det her. Det kan jeg jo mærke på mig selv, men jeg bruger værktøjerne. Og hvis, altså, når jeg gør det, kan jeg jo mærke en straksforbedring. Og man kan sige, at i virkeligheden er det nogle værktøjer, du har fået, du kan bruge hele dit liv. Ja, præcis. Lige meget næsten hvad livet byder dig af. Der er altid lidt rollercoaster over tingene i tidspunkter i dit liv. Så du har faktisk fået en værktøjskasse, som du kan bruge fremover. Plus du kender de her sammenhænge, så du kan ligesom mærke på dig selv, nu er jeg på vej et forkert sted hen, fordi at det her, det er jo stress,
Og stress er der så mange andre steder i parforhold og på job og også her på din uddannelse. Så du vil være mere opmærksom på, hov, nu er jeg på vej et forkert sted hen. Og så kan du få lukket ned for det hurtigt. Ja, lige præcis. Og det er jo også det, jeg kan mærke, at når jeg bruger værktøjerne i dag, så er jeg ikke engang altid sikker på, om det stadigvæk er covid-senfølger, eller om det er bare fordi, at jeg er stresset. Og det er jo det, jeg synes, der er rart ved dem, at de er så også universelle, at de kan være med i en almindelig hverdag til os at bibeholde et godt og almindeligt liv. Ja, så du er helt med på, at stress, det er jo om nogen lige imellem det fysiske og psykiske, ikke? Så der er det både begge dele, der hænger sammen. Ja. Der er ikke rigtig nogen. Hvis man slår benet, så kan vi godt kalde det fysisk, men lige stress, den er simpelthen lige på grænsen der. Og derfor virker det, at alle de her mentale teknikker, den her lille værktøjskasse, som jeg har givet dig, ikke? Mm-hmm.